Hvordan opdager man nogle af de symptomer på ADHD? Det er nok ofte ved, at børnene de er svært ved at begå sig i en eller anden social sammenhæng, gerne i en eller anden institution. Lidt forskellige, hvilken type sygdom de har. Om det er overfor en masse mennesker, og de er svært ved at klare sig, eller om det er måske også nogle gange hjemme overfor forældrene. Er det sandt ved, at man kan blive kureret for ADHD ved rigtig kost? Det tror jeg ikke. Okay. Jeg ved, at der er noget kost, som ikke er godt for hvis man skal håndtere sin ADHD godt nok. For eksempel for meget sukker, eller blive dårligt ernæret. Men jeg tror ikke, at man kan blive kureret for ADHD som sådan med kosten. Okay. Hvordan er en normal dag for en med ADHD? Indtil der er nogen, der har hjulpet dem, så er dagen meget, meget rodet, fordi de springer fra den ene ting til den anden, og har svært ved at koncentrere sig om at gøre nogle ting færdige, og har svært ved at tolke andre menneskers signaler. Det som, altså, hvis de kommer hen og spørger om et eller andet, jamen, så kan det være, at de ikke engang får fat i det rigtige svar, hvis der er nogen, der svarer dem på et eller andet. De har svært ved at se, hvad der sker i en social sammenhæng, hvor der er flere mennesker, der leger sammen, eller er sammen på en eller anden måde. Så det er noget rod for dem, indtil de eventuelt har fået noget medicin, eller indtil de har lært at finde ud af, hvordan de skal styre det. Okay. Hvordan kan ADHD forstyrre ens fysiske udvikling? Det kan forstyrre på den måde, at altså når de har ADHD, så er de også hyperaktive, så de kan have svært ved at sidde stille og roligt og få det med, der er i at have ro i kroppen. Men egentlig om det forstyrrer deres fysiske udvikling, det ved jeg ikke rigtigt. Hvordan kan det påvirke folk omkring dem? Venner og familie? Ja. Jamen det er hårdt arbejde for dem, der er omkring dem, fordi at børn, der har kraftig ADHD, de reagerer voldsomt nogle gange på de ting, der sker omkring dem. Så man kan jo risikere at have en bror eller en søster eller et barn, som man synes gør nogle rigtig, rigtig dumme ting hele tiden. Og derfor så kan man kan faktisk blive så træt af ens familiemedlem, fordi at de hele tiden forstyrrer eller gør ting, der ødelægger familiefreden og sådan nogle ting. Så på den måde er det jo en ret negativ påvirkning af deres sammenhold med andre mennesker. Hvordan kan man lære at leve med ADHD? Det kan man nok først og fremmest ved at have en rigtig stor sygdomsindsigt, ved at kigge ind i sig selv og blive lært og finde ud af, hvad for nogle situationer man skal undgå. Og hvis man kan lære at se på forhånd, hvad for nogle situationer, der er svære for en, så kan man jo enten lære nogle strategier for, hvordan man skal takle de her situationer, eller man kan lære helt at undgå det, som er svært for en. Okay. Og så kan man nok også lære at være åben omkring det, så man fortæller andre mennesker omkring dem, man møder, at man har ADHD, og det er derfor, man nogle gange reagerer på en anden måde, end de forventer. Okay. Hvordan kan man planlægge en normal dag for en med ADHD? Det er jo nok ved at lave nogle skemaer, som de kan se fra morgenen af, så de ved, hvad de skal på hvilket tidspunkt. Så de ikke bliver overrasket over ting, der sker, og så de ikke er i tvivl om, hvad der skal ske. Både det, de er i gang med, men også hvad de så skal i gang med bagefter. Så de ikke har nogen tidspunkter i løbet af dagen, hvor de ikke ved, hvad de skal gøre ved sig selv. Okay. Tak fordi vi måtte interviewe dig. Det er i orden.